ser du det rum, som jeg arbejder på nu, det er køkkenet. Og køkkenet, det er herinde bagved. Og det er sådan et udefineret rum, som ikke ender i det ene hjørne der. Og det har jeg så udnyttet på den måde, at jeg laver sådan et tårn her, som et stort gulvtæppe, som bliver ligesom et tårn, der kommer ud. Hvor der så er ild op i det ene hjørne, som kommer ud, så det ligesom bliver større end rummet ellers ville have været. Og det handler noget om køkkenet, og køkkenet som sådan hjemmets ild, og hvad er det nu, man kalder det. Jeg deltager med tre værker her på udstillingen, og det, der ligesom knytter de tre værker sammen, det er, at der er tale om en spejling i alle værkerne, enten helt konkret eller imaginært. Og for eksempel i den her video, som jeg har lavet, har jeg taget udgangspunkt i en græsk myte om Narkissos, som er en ung mand, der er så forelsket sit eget spejlbillede, så han kun kan elske sig selv og ikke give plads til andre. Og hvis man kan forestille sig, at man kunne splitte den her op, så var det så to enkeltmandssenge, som danner en form for karusel eller totempæl, om man vil, hvor samværet i soveværelset er koncentreret omkring. Nu befinder vi os i køkkenet, hvor jeg har lavet en dug, som jeg har broderet på. Og det er en tekst, en form for digt, som er sammensat af nogle forskellige bogtitler, og som får en helhed til at opstå med, igen, der handler om at balance og det at være to og give plads. Mine værker har, da jeg ligesom skulle finde ud af, hvad jeg skulle lave sådan her udstilling, så kom jeg meget til at tænke på mit barndomshjem og de hjem, jeg har været i. Været nede i min mormors køkken og stemningen der, og hvordan det er at være min mor og far. Der var sådan et helt anderledes sted med masser af børn og trafik ind og ud. Så det er faktisk sådan, blevet sådan en meget personlige ting for mig. De sovende, det er herinde, jeg har lavet, det er guldbryllupsparet, sovende guldbryllupspar, og det er faktisk min mor og far, der har guldbryllup næste år, og det er med udgangspunkt i deres pyjamas og natkjole. Og så i stuen, der lavede jeg en dug, der ligesom skulle med de her 13 til bords, som selvfølgelig både har den her den sidste nadverting, men også har noget, jeg husker rigtig meget fra mit barndomshjem, at min mor, hun var skrækslagende for, at vi skulle være 13 til bord. Så det blev sådan en mellemting med masser af tanker omkring både det at have familiefest med masser af mennesker, og det gode og det dårlige ved det, ved sådan en middag. Og det forladte bord, som det også kommer til at være lige pludselig, og de her sådan kom til at tænke på min mormors køkken, og så kunne jeg sådan fuldstændig mærke, hvordan det var at være der igen. Den der helt stillstand, der var i det køkken med varme stolstråler med støv i, der kom ind, og altså helt, helt stille og roligt. Og den der måde, man sidder, altså et køkkenvindue bliver tit sådan en ting, man som dvæler væk ved og kigger ud af, og hvordan at jeg var ved at finde gamle billeder fra mit barndomshjem, hvor at jeg kunne simpelthen se næsten for hver årti, så var køkkengardinerne skiftet ud, sådan efter hvordan tiderne skiftede, ikke? Så man kunne sådan huske, om dengang havde vi klunkegardiner, og dengang blev det mere et rullegardin, og sådan den måde, at der altid har været sådan en fokus på det her køkkengardin. Så det bliver sådan meget en erindringsrejse for mig, den her udstilling. Det er vist ikke, spise hjemme. Vi skal tage til gamle. Vi har lavet en videoinstallation i denne lejlighed, som hedder I See, som består af øjne, der ser, og et hav, man kigger på. Det eneste, der foregår,
i den, ud af det vindue, det er, at der sejler skibe til den ene, i den ene retning, vandret og tilbage igen. Og det har været en dejlig, hvad kan man sige, en rensende oplevelse for os at være deroppe. Der er også et par forhold, så hvis man tager det ind, så er det jo også øjne, der kigger ud, og øjne, der kigger ind og kigger på os. Og vinduet, det er jo gennemsigtigt og har begge retninger, og der er også et stormvejr i billederne, og lyn og tårer. Meget voldsom storm. Og sommervejr. Så det, i virkeligheden er der jo nogle temperamenter, det gennemløber, som jo også er parforholdets temperamenter. Og samtidig vil jeg sige, at det har faktisk været rigtig godt for vores parforhold at være netop der. Ja. Fordi det ligesom det glatter det hele ud. Det sætter alt i et andet perspektiv. De der ting, man kan gå og synes er vældig. Det er faktisk rigtigt, at når man kommer ned og ser på det hav, så står man over for nogle elementer og en størrelse, hvor man tænker, at alt andet er egentlig ligegyldigt, fordi det her er bare skønt. Uanset hvordan vejret er, når man har det syn, det brede syn. Ja. Og det er ret fantastisk at opleve.